velkommen og god aften. Klokken er 10:12. Det er så torsdag i dag, men det var så i dag onsdag. Jeg skulle have lavet den her. Danmark er genåbnet her onsdag den 21. april. Er værtshus, caféer og mulige restauranter åbnet. Det er jo rigtig godt, det er der mange, der har glædet sig til. Men virkeligheden er ude i verden jo, at coronaviruspandemien er i fuld blus. Som i Indien, sundhedsvæsenet i Indien er ved at bryde sammen nu. Delhi er under lockdown og alt muligt. Verden har lige rundet 3 millioner døde. Det er så nok 2 par dage siden der. Der er gået Farming Simulator 19 her. Jeg sidder og ligger bare og spiller Farming Simulator og hygger mig. Så jeg ikke får lavet den der video her. Det synes jeg om, der vil ikke load det her ind her. Yes, det var så set bare lige for at lave en kort video. Nej, jeg vil uploade den store game video, det er nok derfor. På 90 GB, jeg har lige spillet 12 timer. Men det er der så den 22. Det er jo lidt over midlet, den 22. april nu. Og jeg er der stadig i live, og det kan jeg da glæde over. Jeg holder mig hjemme sådan lige for øjeblikket nu af forskellige årsager. Mest også på grund af det der coronavirus-pandemi, også fordi det har været iskoldt. De sidste par måneder har været iskoldt, men nu er det blevet forår. Også på grund af, at min økonomi er kollapset og sådan noget ting. Så jeg gider ikke rigtig noget nu. Jeg sidder bare og spiller computer nu. Så betaler jeg mine regninger her til maj måned og juni også. Jeg har vist nogle penge til juni. Yes, men jeg har mad og skal nok klare den, da jeg er vant til det. Og så jeg ikke fået vasket op eller noget som helst her. Og jeg har en bunke skraldeposer i mine træ. Jeg skal lige ud med det. Så jeg bare lige for at lave en lille video. Jeg har ikke tænkt mig at lave de her coronavirus-videoer flere gange om ugen mere, som jeg gjorde i starten der. Det her coronavirus, det er noget, der vil være her og i jer for altid. Men at nu er vores caféer og restauranter og sådan noget åbent, det er jo rigtig godt. Det er der mange, der har glædet sig til at gå ud og få et voldt til mad og sådan noget. Men det er også der, hvor folk kan blive smittet. Men folk skal jo vise coronapas og alt muligt. Man kan ikke bare gå og sætte sig ind og drikke øl. Nej, der er det der digitale coronapas. Folk skal bestille tid og alt muligt, så det er jo en anden måde at også gå i byen på. Det er ikke en måde, jeg har lyst til at gå i byen. Jeg skal ikke ud og sidde og drikke fadøl og skal vise coronapas og have maske på og bestille tid for at sidde og drikke en eller anden ånds med fadet. Så vigtigt er det altså ikke for mig. Jeg har heller ikke drukket øl i 4 år der, så jeg savner ikke at drikke øl. Så for mig betyder det ikke så meget, at man kan købe øl i byen der. Jeg har heller ikke nogen penge til at gå i byen, så for mig er det jo lidt ligegyldigt. Yes, det var bare sådan en lille video her. Men nej, coronavirus-pandemien er fuld blus. Forskellige steder i verden. Jeg følger jo mange nyheder på Twitter. Det gør jeg lige nu, når jeg spiller. Det er rigtig fint, jeg ikke har mine tanker på det der coronavirus. Det er nogle dage, så nogle gange går der flere dage, hvor jeg ikke rigtig tænker på det coronavirus. Det er rigtig godt, men nu har han lukket listen ind her. Og vi kan godt se, hvordan det ser ud her. Det går altså bare opad. Smitten, men hvor langt det vil gå, det ved man jo ikke. Jeg tror, den her gang er det rigtig slemt. Nej, det daglige antal smidt, det er 1 million om dagen, 800-900.000 om dagen, der bliver smittet. Og så dødstallet følger jo så desværre også med. Står der no data, men det er simpelthen fordi, jeg er ved at uploade kæmpe gamer-video.
Men jeg kunne bare se, at de antal døde der, de brager altså bare deroppe. USA er ved at nærme 600.000 døde. Kommer jo også til at ryge op på en million, langt over en million. Hvis det er 1% af amerikansk befolkning, det bliver jo 3,1 millioner. Så det er jo, hvis det er en halv million om året, så det er jo om et par år der. Så og 120.000 døde i Italien. Yes, det er folk, der er døde og sagt farvel og tak til livet her, som er døde af covid-19. Og så er der også utallige millioner, som er overlevet, har ligget, 2 millioner mennesker har ligget respirator. Og nogle mange overlevet, mange med livsvarige men hedder det, som lever med store skader på deres lunger og alt muligt, skal leve med det resten af året. Der er jo millioner af børn, der er blevet hjemløse, så det er også en kæmpe social tragedie også, fordi det, hvis man er barn i ulandet og mister sine forældre, jamen så står man altså faktisk på gaden, så står man i en dårlig situation. Og kan ende som gadebarn og alt muligt, og komme ud i alt muligt misbrug og alt muligt ting. Og så der er jo hundredvis af 2 millioner børn, der mister deres forældre også, så det er også en stor social katastrofe. Og for verden også, jo. Så der er ikke noget, der tyder på, at det stopper det her. Så nej, jeg skal ikke ud og sidde og drikke fadøl eller sådan noget. Heller ikke med coronapas. Og heller ikke noget, det har jeg ikke sådan specielt lyst til. Så jeg er også gammel mand. Jeg er jo 55 snart. Jeg har drukket masser af fadøl i byen. Jeg har prøvet det. Og har brugt mange penge på det. Så nej, så længe jeg er så stor gæld nu, jeg betaler næsten 7.000 om måneden til min gæld, online gæld, plus er jeg på en lav førtidspension, så jeg har svært nok til at bare betale mine faste regninger og alt muligt. Jeg er endda bagud med mine regninger nu, jeg mangler min sejlklub, jeg mangler at betale for noget mad og sådan noget. Så jeg skal altså ikke ud og drikke penge op, det koster som alt ikke så meget at drikke sig fuld, jo, man kan jo bare købe 10 øl i NATO eller sådan noget. Men ellers har jeg masser af mad. Jeg har jo nærmest mad til 2 måneder. Hele min fryser er proppet her. Så er noget ekstra rugbrød og kød og sådan noget det her. Hele den her proppe med pålæg. Der er 20 pakker pålæg her. Her er der alene. Jeg ved ikke, hvor meget der er her. Der er 20 pakker pålæg her. Det er stadig så meget, at jeg kan dog nok lukke den. Hvis vi kan da tage en leverpostej op her mere. Så er der kød og alt muligt her. Så det var nok ikke sult. Og jeg skal have vasket op, og jeg skal tømme skraldespanden. Det skal jeg, men det bliver ikke nogen klokken, altså 11:45 om natten her. Nej, jeg skulle have lavet den her video tidligere i dag, eller tirsdag, det gjorde jeg så ikke. Yes, men jeg skal lige åbne min Farming Simulator 19 igen her. Så vil jeg hoppe i seng her, så kan I have en fortsat god uge.